Hey Bonnie her. Jeg har fået post. Og jeg regner det her med, at det er mit cover, der er kommet til min iPhone. Så jeg prøver lige, jeg åbner det lige. Jeg kan se, det har vist været, det har været i Hongkong. Ja. Så det har sgu været rundt omkring. Og det er det der Luxi. Hvad det vist? Ja, jeg prøver lige at åbne det her. Okay, der står vores adresse lidt, så det skal jeg ikke lige se. Ja. Sådan her der. Og nu undrer jeg sikkert over, hvorfor der er hul i her. Det skal jeg vise jer. Det kan jeg så ikke lige nu, fordi jeg filmer med min mobil. Men det ser her. Så her. Der buler den lidt ud. Det er fordi, hvis du har mobilen sådan her, så er der plads til kreditkort her. Og du kan også sædler og penge og sådan noget, men til kreditkort for det meste. Ja, det er meget fint. Det var bare lige en hurtig video. Så, men husk at skrive nogle spørgsmål dernede til Ask Me og abonnere, hvis I har lyst. Ses.